Jeg er jo rigtig glad stadigvæk for den her serie med dyr med hale, hvor der er den sortbrogede, og der er den røde, der er den sorte, og så er der den her grønne, som skulle have været den blå. De er fine hver for sig, lidt forskellige. Hvad er det med dig, siger den røde så? Jeg synes, jeg har det lidt varmt, og så er jeg begyndt at hoste. Jamen, er du blevet syg? Ja, jeg tror, jeg har fået corona. Jamen, så skal du ikke være sammen med os, din fjols. Nej, så går jeg over i karantæne herovre. Jamen, nu er vi jo også smittet, fordi vi har jo været sammen med dig. Nå ja, jamen så må vi jo alle sammen være i karantæne. Åh, vi mangler måske at få købt noget toiletpapir og noget potesprit. Åh ja, men jeg kender en, der hedder Sorte, ham her. Han kan lige smutte ned i brusen efter noget toiletpapir. Så smutter han ned i brusen og kommer hjem. Der var ikke mere, for der var nogen, der havde hamstret. Var der en hamster? Nej, de havde hamstret. Hvad er det med jer? Jamen, vi har corona. Åh nej, så skulle jeg ikke komme ind til jer. Så blev jeg også nødt til at være i karantæne. Og hvad med alle dem, der står herude? De står alt for tæt. De skal jo holde en meters afstand. Sådan, det hjælper lidt på det. For vi skal vise samfundssind. Og ikke hamstre. Og blive hjemme, når man er syg. Indtil man er rask. Sådan er det nu. På gensyn.